udenfor her, og vi starter altid med de gamle biler, for hvor de kan komme lidt i gang. Og det er jo en helt andre prisklasser. De kan simpelthen bare sælge for 0 og niks. Vi har nogen, der er så ulækre, som det er jo fandme farligt at spise en rullebølsmad fra Jørgen A. Pølse der, det går ikke. De er livsfarlige at sætte sig ind i. Og det er der jo ikke nogen, der gider at købe, altså. Og det er der så alligevel. Der er jo sådan en gammel Honda, der har kørt 315.000. Der er jo ikke meget tilbage i den. Men det er jo helt håbløst. Og sælge sådan en, det er jo, for det første så tager det 25 sekunder, og så er det ikke helt det samme prestige, vel? Jeg har glemt, at jeg har solgt den i morgen. Den anden, den kan jeg da huske altid. Lige den kan jeg sgu ikke huske, for om 2 minutter, så har jeg glemt, den stod der. Den er også grim. Den skal bare væk, altså. Den kan ikke indholde her. Den der transit derovre, den er sat med os gammel, det ligger der helt med. Er din den der lækre vogn der? Det kan jeg godt, det er verdens fedeste. Det er helt klart vores ældste bil, den der. Den er simpelthen lige nøjagtigt 20 år gammel. Den er 0 kroner. Men det er ejeren af bilen ikke helt enig i. Det er sådan et gammelt lukker, vi har haft solgt til en kunde nede på Lolland. Og så mener han, at den skulle skrottes, så synes jeg sgu næsten, det var synd. Så siger han, der må være nogen, der kan bruge den nede i Afrika eller et eller andet lort, så nu har vi slæbt den i op til aktionen. Og man kan sige, det kan sgu da godt være, at det er noget gammelt lort, der er rust over det hele, og sigefjælene lige ved at falde af. Men det er lige meget, hvor langt du kører. Lortet, det starter bare. Det er kraftigt noget, der kører. Det er lige meget, hvornår det er jo. Så starter det bare. Så det kan kun være et godt køb. Det kan være, at han bliver sort, ham der skal køre i næste gang nede i Afrika, men det kan være lige meget bare lortet, der kører. Jeg skal bare have 5.500 for den. Den bliver helt sikkert ikke solgt, fordi han skal altid have alt meget på sin bil. Det er så notorisk for dyrt. Jamen, det er fordi jeg er så stor og tyk, så jeg skal have meget æde jo. Ja, han er super flink. Og så omsætter han meget i kapiteret, kan du se, hvor man spiser 3 gange dagens ret, så tjener man lidt på det. Den ene gang havde vi da sat ind i til 38, den fik vi da 49 for. Så jeg får sgu ikke altid ret, det er lang hylde. Den skal vi også have, ikke? Jeg skal smide maden ud. Du kan også en, jeg gider ikke lige på.